Det her, det er... Fantastisk, det der. Det er ikke... Det er... Hvad der hedder? Jeg kan i hvert fald se den flot fyr herfra. Det er sgu da ham der... Ham russeren. Hvad er det, russeren hedder? Han hedder jo så meget efterhånden, ikke? Ja, vi kalder vodka. Nej, det er han ikke. Så kønner han heller ikke, vil jeg sige. Jeg kan godt lide det der sammenknippet jazzøjne, han lavede her. Den 6. september vil der komme masser af jazzøjne. Det er det. Altså, hvis du køber billetter, så får du jazzøjne på. Det er helt sikkert.